Du kobler dig enten på filteret. Hvis du kobler dig på filteret, så skal du skifte filteret bagefter selvfølgelig. Ellers så sætter du selv et filter imellem, et brændselfilter imellem. Så kører vi på rensen. Så letter det. 10 minutter i tomgang, og så forhøjet omdrejninger. Så når IGR åbner, selvfølgelig, fordi den lukker ellers i tomgang. Så forhøjet omdrejning til 2000 omdrejninger. Til 30 minutter til 45 minutter. Her i det her tilfælde, nu er det en Peugeot, så kan jeg tage den mapføler her, der sidder her. Så tager jeg den ud, og så har jeg tilgang direkte ind til den. Så tager ventil, rens diesel. Så fører vi slangen ind. Så lukker man lige trykket af, så det ikke står og fiser ud. Lukker hanerne. Og kobler den fra.